Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til Aalborg City Kirke. Mit navn er Sofie Søndergaard. Og jeg hedder Christoffer Vibæk. Der hvor du sidder, der sidder du som altid på et responskort. Og allerøverst så kan du sætte kryds, hvis du har lyst til at modtage kirkens infomail. Det er en ugentlig mail, som kommer ud med informationer omkring kirken og ellers en lang liste over de begivenheder, som sker her i kirken. Og hvis du stadigvæk ikke er i gruppe eller klynge, kan du stadigvæk nå det, så sætter du bare et kryds i responskortet. Grupper, det er 10-12 stykker, der mødes hjemme privat og snakker om liv og tro. Og klynger, det er en lidt større fællesskab, hvor vi kan være op til 100 personer der også, hvor det prioriterer meget på fællesskabet. Så hvis det er noget, du gerne vil, så sæt et kryds. Og vi har jo dåb og medlemsoptagelse i dag, så det er måske lidt for sent, men ellers så har du mulighed for at sætte kryds i responskortet, hvis det er noget, du har lyst til, næste gang det bliver muligt. Og husk nu, gå ind på Facebook og like os. På søndag har vi visionssøndag herinde i kirken, og det kræver din tilmelding, hvis du vil være med, så du skal melde dig til ude i foyeren ved at skrive dit navn op på listen derude. Og ved at melde sig til, så får man et stjerneskud til 50 kroner, så det er mega billigt, og for børn under 13 år vil der være pølsehorn. Og grunden til det er, at vi har årsmøde kl. 13.30, og det er for alle medlemmer, og det er mega vigtigt, så prioriter det. Du kan allerede nu gå ud i foyeren ude på Offerstavnen og tilmelde dig vores årlige kirkecamp. Kirkecamp kommer til at ske nede på Maj Efterskole i Pinsen, så det bliver mega fedt, så prioriter det at komme. Og det første mølleprincippet, så skynd dig at melde dig til. Du kan også allerede nu tilmelde dig vores sommercamp til Aalborggaden, så det bliver fedt, så skynd dig at melde dig til. På fredag kl. 14 er der vendetræf, og vendetræf I får besøg af Philip Ibsen, som skal komme og undervise omkring tiden før Jesu genkomst. For fredag går det ned, vi har nemlig grænte her i kirken, og det er vores helt egen ungdomspræst Simon Jakobsen, der taler, og vores egen Christoffer Vibæk, som står her ved siden af, der kommer og taler, så det bliver en vild fed aften, så hvis du føler dig ung i hjertet, så kom. Lørdag den 5. april fra 12.30 til 17 har vi profetisk inspirationsdag herinde i kirken. Der vil blive sat fokus på den profetiske gave, og det er noget, der vil blive undervist om. Og det er helt gratis at komme. Det koster ingenting. Og på trods af det, så vil der blive serveret lidt kaffe og te.